Nå, hej, velkommen til den her vlog. I dag der skal vi filme en weekend. Og vi skal til at rydde op. Så jeg kommer til at lave timeløb til det. Det var lige det. Ja. Men vi får i hvert fald bes. Sorry i dag. Ja. Asger fra Boblevand. Og Emmy fra Ikke en Skid. Så det kan jo bare blive rigtig godt. Asger, det er simpelthen gammel. Nu skal vi have noget at spise. Ikke? Det er cheeseburger, panden, eller hvad det hedder. Revet gulerødder, peanuts, grøntsager, rød og peanuts og alt muligt andet lort. Ja. Panna cotta. Nej, Asger, han er lige der. Eller, ja, det. Hej, Asger. Hej, Asger. Ja. Det gik fandme godt. Det er fandme pinligt. Kæft, mand. Du kan ikke skyde med en... Du kan ikke skyde med en Nerf gun. Hallo? Hold. Du skyder ikke efter dig. Jo. Nej! Love is in the air. Det er jo. Love is in the air. Jo, det er fandme så. Fuck, hvor godt ramt, mand. De er ikke fandme dårlige. Der er fandme... Hold kæft! Hej, Asger. Nu er gæsterne simpelthen taget hjem, og jeg sidder bare lige spiller noget Fortnite, og jeg tænker lige, at jeg skal klare de der challenges, så jeg kan få det der skin der. Men jeg tror egentlig bare, det var det for i dag, så måske kommer der lidt mere i dag, men... Er du da sød eller hvad? Men så kan det i hvert fald, så kommer der i hvert fald noget op i morgen. Er du da sød eller hvad? Day 2. Så er det simpelthen blevet dag 2, og vi skal til fødselsdag i dag over ved min kusine. Nu er vi lige kommet til Skanderborg, fordi vi skal til Skanderborg. Så derfor er vi i Skanderborg lige nu. Men nu kan vi ud til min onkel og... Ja. Nu er vi kommet over til min kusine og min fætter og min onkel og min tante. Og nu skal vi... Nu sidder vi lige og æder. Og ser sådan noget derovre. Så det bliver jo fedt. Eller ja, jeg ved ikke. Mig! Nu har lige gået rimelig meget tid, og nu sidder vi egentlig bare lige og laver ikke en skid, så det er... Ja. Nu har vi lige fået noget aftensmad, og nu skal vi til at se, som at der er pandekager. Nu er det blevet dag 3, og vi skal ikke rigtig noget i dag, så jeg vil slutte den her vlog i dag, så, eller nu.
Subscribe to the channel.